Jeg vil ikke slå den der. Jeg vil ikke slå den der. Jeg kan godt hugge hovedet af den, men jeg vil ikke slå den der. Kommer vikingerne. Der skal ske det, at Teddy han starter med at slå en høne ihjel, og så ved jeg ikke, så er vi nogle stykker, der også skal, og så skal jeg på et eller andet tidspunkt. Det er knastørt, det her. Og så har jeg taget bagepapir. Ja. Har jeg hævet nogle stykker, jeg forestiller mig, at I pakker med sådan her. Ja. Jeg skal blandere. Du skal blandere. Hvad skal blandere? Jeg skal pakke det rundt om kyllingerne og æblerne. Jamen, jeg skulle have den op, jeg gider ikke bukke mig den. Det her, det er sådan en araucana. Ja. Så kan vi så lige filme. Det bare trykke på den røde knap. Vi lærer, hvordan man laver bålmad, og det er jo rigtig vigtigt at kunne, når man skal ud og være pædagog bagefter. Fordi bål, det er jo en del af naturen, og at kunne opholde sig længere tid i naturen, så skal man jo kunne lave bålmad. Så det er det, vi arbejder med, og vi har høns, og vi har grøntsager, og vi har kæmpe brøddej, så vi får en rigtig lækker middag om nogle timer. Det tror jeg, det er det, jeg tænker i hvert fald. Ja, det tænker jeg også. Jeg kan godt forstå den. Er det en han eller en hund, det der? Det er en hane. Det er en hane. Jeg har kun taget én høne med. Okay. Hønsen, det er jo ellers dem, vi gemmer, men det var fordi, så kunne I se, hvordan en høne ser ud. Det der er måske også i tvivl om, jeg kan. Jeg skal lige sådan Skal du prøve det? Det skal jeg ikke. Ja, det kan jeg selvfølgelig ikke, så brækker jeg mig. Det kan jeg mærke. Hvad er det? Hold da op. Sagde den lille lyd der? Ja. Ej, Teddy, det kan jeg Det er ikke. lige meget med på den lyd der. Jeg stopper for i dag. Du har simpelthen taget en skalpel med. Ja. Indbagte æbler med marcipan. Nu skal du bare se. Kan du ikke se, der er gået en kunstner tabt i mig, du? Jeg er så færdig med 3 timer senere. Ej, hvor godt. Er det svært? Tag vikingtøjet på. 1, 2, 3, 4, Ja, og så skal vi lave snobrød af sådan noget sjovt dej, som Teddy han har lavet med dulumel og nødder, og jeg ved ikke, hvad der er i. Hjemmekværnet mel, ikke også, Teddy? Jo. Vi lavede i går. Det skrider der fremad, Rikke. Det synes jeg. Altså, jeg bliver helt færdig til det jo. Spørgsmål i forhold til forbesøg. Det er den 3. uge, vi har det her. Skal vi have resten på, eller skal vi have gryde på? Skal jeg 2 gryder på? Der, den skal hænge så. Skal der mindst ja, skal der. Jeg går lige ned og vasker fingre. Er der en eller anden, der har en kaffe, jeg må stjæle en kop af, der lige skulle hugge noget ud fra den? Jeg vil gerne. Du vil gerne? Ja. Det lyder super. Kan vi få gryden på? Skal vi have den lidt længere ned der, eller kan den stå sådan der? Bare del. Har du overblikket? Ja. Er der bare ind her? Ja. Skal der låg på? Har vi det? Prøv lige at se, hvor ser det godt ud. 2 eller 3. Bob Marley. Ja, og vi sidder herude. Jeg kan ikke undgå at få huden med, vel? Nej. Den skal du have af. Der skal have. Ja, meget gerne. Ja, tak. Ej, hvor lækkert. Tak. Den har sat sådan her. Smager det godt? Gorm, kan du lide det? Jo, tak. Nå, Teddy, hvad er det, så Super lækker. Super lækkert. Ja. Herman, eller hvad var det, han hed? Nej. Nutte. Der er kun aftjenerne, der har navne. Havde den navn, den jeg slog ihjel? Hvad hed den? Sofus. Sofus! Oh my god! Det er fandme løgn. Sofus. Jeg ved ikke, om jeg kan hvor stramt. Bare sådan almindeligt. Du holder bare til, Jeg skal lige røre den overhovedet. Jeg skal ikke røre den. og så slår du til. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal til.
føler jeg. Du skal knalde den af, så den dør. Nej, det kan jeg ikke, tror jeg. Hovedet, det skal ramme der, ikke? Skal jeg gøre det? Jamen, sådan her, eller hvad? Ja. Sådan så centrifugalkraften gør, at hovedet det ryger ud af. Okay, vent lidt. Må man lige holde den et øjeblik? Ja. Hvad hvis jeg ikke slår hårdt nok? Tror du, jeg kommer til at slå hårdt nok? Ja. Okay. Ej, jeg er virkelig nervøs. Ja, det Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke få mig selv til det her. Okay, jeg prøver bare lige at holde den, hvor den skal holde. Ja. Sådan her, ikke? Ja. Og så bare... Og så skal der være kraft på. Okay, så jeg kan godt holde den lidt mere sådan her. Jo. Den tænker slet ikke. Ja. Højt og hårdt. Her cirka, ikke? Højere nu. Ja, det ved jeg godt. Ja. Og så giver jeg den bare Ja. småkage. Gum! Ej, jeg kan ikke. Ej, jeg kunne godt der på. Så går du over og tager øksen. Ikke? Så går du over og tager øksen. Og så lægger jeg den sådan her, så hakker du hovedet af. Og nu har det helt dårligt, at jeg ikke kunne. Nej! Du kan prøve en gang til. Nej, jeg kan godt. Ej, nu kan jeg ikke. Jo. Ja, godt. Okay. Ej, det bliver for meget nu. Kom nu. Jamen, han er allerede ved at... Kom. Kom så. Ja, den er. Jeg ved ikke, om den er ordentligt død. Jo. Ja. Ja. Der. Ja. Ja, flot. Han er færdig. Hey!